I næste afsnit af Anne-Vibeke rejser, der er jeg taget en tur til den eksotiske ø Mauritius, der ligger i det Indiske Ocean. En ø, der er verdenskendt for sine kridhvide bounty-strande, men også en ø, der måske overrasker med nogle af alle de andre aktiviteter, som du kan her på øen. Du kan blandt andet svømme med delfiner, og jeg skal også ud og gå med løver. Og så er det hele krydret med en meget, meget spændende kultur, og det er alt sammen noget, vi skal ud og se nærmere på. Og det er i næste afsnit af Anne-Vibeke rejser, selvfølgelig her på DK4.